God aften. Altså, ved I hvad? Jeg glæder mig sådan til, at jeg skal høre Ruth fortælle noget mere. Og det er ikke for det, for hun og jeg har snakket meget sammen. Vi er rigtig gode veninder. Men jeg glæder mig også til, at hun skal fortælle jer, hvordan det gik hende i København. Mm. Altså, vi har jo hørt lidt om hendes jurastudium og sådan noget. Men nu skal du fortælle det der med Folketinget. Ja. Ja. Mm. Vil du fortælle det? Hvordan kom du ind der? Ja. Hvordan kom du ind der? Jeg havde jo fået et nydeligt brev fra læreren, der underviste i stenografi inde på Christiansborg. Ja. Og jeg må indrømme, at jeg var en lille smule imponeret, da jeg gik op ad Rigsdagens trappe og tænkte, her skal jeg gå et helt år. Vidste du det? Nej. Nå, til stenografiet? Ja, ja. Nå, nå. Så det startede jo der. Ja, ja. Og, så, og jeg kom derop, og læreren var meget elskværdig og en ældre herre og sådan. Og vidst nok med tendenser til nazisme. Nå. Ja, for hans kone var tysker, og så han var ikke så velset, men der var meget flink over for mig. Og så, da jeg kom derind, så sad hele salen fyldt med folk. Der var 62 mennesker, der havde meldt sig til at gå til stenografi på Christiansborg. Jamen troede du, at og de kunne bruge to. Jamen. Men efterhånden, så må jeg indrømme, at jeg var meget flittig. Jeg sad i timevis og øvede mig, men så en overgang, så tænkte jeg, at jeg må hellere tjene nogle penge, så jeg kom ind i en eller anden manufakturforretning og førte nogle bøger i 2 måneder, indtil jeg blev kaldt op hos min lærer, så siger han, du er ikke så flittig, som du har været. De, vi var det naturligvis. Ja, ja, det er nok de, ja. Og hvad laver de? Så sagde jeg, når jeg er kommet i det der hedder English House, og sidder og fører bøger, ved I hvad, de skal de bare holde op med. Ja. Jamen, hvordan skulle du så få penge? Ja, så jeg, så, og så gik jeg jo ned og sagde op, og så sagde jeg, nå, hvis de kan godt have råd til at gå rundt og spille Kong Gulerod i København, så gør de bare det. Det kan jeg godt forstå, han sagde. Jeg tænker det samme. Yeah. Hvordan kunne du så klare dig? Ja, det kunne jeg, fordi min far og mor, de sendte mig jo nogle penge. Nå, men jamen, nu er det jo spændende. Ja, så gik jeg jo der et års tid, og det var mægtigt sjovt. Ja. Og det var hyggeligt, og det var vanskeligt. Nå. For indimellem var der jo talere, der snakkede så vanvittigt hurtigt, så det næsten ikke var til at følge med. Ja. Men også, og til prøven der havde de så tænkt, nu skal vi, for man havde jo lov til at komme udefra til den store prøve. Og så tænkte de, nu skal de favorisere dem, der har gået på Christiansborg. Og så havde de lavet det så svært, altså. Fordi et ord, det er 1,8 stavelser. Og så var det Napoleon talte fra pyramiderne, og nå, det er sådan et stavelsesystem. Ja. Og det er også osmanniske rige, som jeg ikke anede. Sådan var prøven altså, så vi simpelthen stivnede af skræk. Ja. Ja. Men det gjorde I vel alle sammen? Det gjorde vi alle sammen. Ja. Så lidt efter lidt, så forsvandt de ud til selve prøven. De gav fortabt. Og jeg sad tilbage alene. Jeg er jo bornholmer, og stedet er man jo trods alt født. så jeg gav ikke op, før jeg blev smidt ud. Men, og det blev jeg jo ikke. Så sad jeg alene tilbage med en, der kom udefra. Og så kom læreren hen og viskede mig i øret, husk de 3 F'er. Hvad er det? Forstand, fantasi og frækhed.
Og så tænkte jeg, det sidste kunne det du med nok. Frækhed, det klarer du. Så jeg blev siden og gjorde så godt, jeg kunne. Og så, jeg boede hos min veninde i Hvidbæk, som også, vi havde gået til kursus sammen og sådan. Ja. Så hun havde været 8 dage på Bornholm hos mig, så var, skulle jeg være 8 dage der, men det blev altså længere tid. Så da jeg kom derud om aftenen, for jeg havde været hen og trøste mig hos en kammerat. Og så kom der ud om aftenen, så sagde de, hvor har du været, for vi har ringet og ringet. De har ringet inden for Rigsdagen, og du var ansat. Det var fantastisk, hva'? Ja. Ja. Så det var jo stort. Det var stort. Hvor længe var det så, inden du skulle ansættes? Ja. Var det, skulle du ansættes lige med det samme, eller ja, skal du vente så, til så snart, du ved, det er den første tirsdag i oktober, at Rigsdagen træder til. Ja, onsdag. Ja, så det var først der. Jamen, det tænkte jeg nok, at du skulle vente det var jo sjovt. Det var jo sjovt. Og så ringede jeg jo hjem og dagen efter til min mor og far sagde. De blev stolte af dig. men så var det så ikke også svært at sidde der med de der snakkegøjer? Ja. Dem, der snakkede så hurtigt, det var jo stadigvæk svært. Ja, det var det. Men vi var 4. Nå. Altså, der var 2 gamle rigsdagsstenografer, ja. Og så var der 2 assistenter. Nå ja, og så var der både rigsdag. Ja. Hvor længe var det? Og så sad vi et kvarter. Og så gik vi op, og så delte vi gangen, som det hed. Så vi sad 2 på et sted med en stenograf og en assistent, og i den anden ende af stuen stenografen. Altså, vi havde en hel gang på Christiansborg, hvor der bare sad stenografer. Sig mig, var det en god løn? Ja, det var det. Jeg tror, vi begyndte med 125 kroner om måneden. Og endte på 220. Hvad år er vi kommet frem til? Vi kom frem til 39, jo. Lige før. Ja. Lige før krigen. Og så kom jo krigen. Krigen. Og hvad betød det for dig? Det betød jo altså, at de første, det var frygteligt at komme derind, ikke? Fordi, ja, der var altså den dag er russerne slået, tyskerne bombede og fløj over København og sådan. 9. april. Ja, og besatte os. Ja. Den 9. april, der spacerede jeg så ind til Rigsdagen, og vi var altså simpelthen så nedtrykt alle sammen og deprimeret og vidste ikke, hvad der skulle ske. Men livet skulle fortsætte, og det fortsatte også indtil den 29. april 43, der tog tyskerne simpelthen radioen. Eller Rigsdagen, lukkede Rigsdagen. Mm. Og så stod jeg jo igen og havde ikke noget job. Men jeg måtte komme derned den første hver måned og hente min fyrstelige gage. Alligevel? Ja. Og så en gang jeg kom derned, så sagde de, sig mig, har du ikke lyst til at komme ud på radioavisen, for de mangler en stenograf. I jo, det vil jeg mægtig gerne, ikke? Ja. Og der fik jeg så 2,15 kroner i timen. Og jeg kunne blive der lige så mange timer, jeg ville, og det gjorde jeg. Jeg sad der 10 timer. Ja, det var jo fantastisk. Og det var meget spændende alt sammen. Skulle du ikke hjem og lave mad og sådan noget, og gøre rent? Jeg var jo ikke gift på det du tidspunkt. Du var ikke gift endnu, nå. Nej. Så, så du havde det nemt? Ja, det var ikke det havde jeg ikke. Jeg har jo sikkert boet hos min tante et stykke tid der. Nå.
Nej, jeg flyttede sammen med en veninde i en lejlighed på i Valkyriegade. Nå. Også kaldet Vampyriegade. Hvor vi kunne holde fest om aftenen med mine studenterkammerater. Den ene, hun var på apotek, så hun kunne lave sådan en mystisk drink, vi kunne more os med. Nå, men altså, det var et tidsspring. Men i alle tilfælde, så var jeg jo så inde på Der var jeg jo så indtil september, den 19. september 44. Der kom tyskerne og satte sig på det hele. Ja. September. Ja. Og der der var Werner von Best. Ja. Han fik et kontor derinde. Han skulle holde øje med, hvad vi lavede. Det var... Ja. Ja. Og alt, hvad vi skulle sende, det skulle han skrive under. Det er sådan set meget vigtigt, det her, du fortæller. Ja. Ja. Så jeg skulle altså, hver gang jeg havde lavet noget, der skulle sendes om aftenen, så skulle jeg ned hos Werner. Og få det godkendt. Ja. Og heldigvis var jeg fantastisk god til tysk. Jeg havde fået udgivet tysk til studentereksamen. Så jeg er ikke spor besvær med at snakke med ham. Mm. Og det betød meget, fordi altså var han venlig over for mig. Ja. Så var han ikke irriteret? Og venlig over for mig, fordi vi kunne snakke. Har du også været i Tyskland for at lære at tale ordentligt? Ja. Nå. Men det springer vi så lidt elefant over. Så men altså, når jeg skulle derned, så var der en lang gang, hvor der sad en hel række af tyske soldater, og de lugtede. Jeg kunne huske det flere år efter. Jamen, de lugtede af skidt, ikke også? Ja. De havde jo også både lus og fnat. Og de sad på gulvet. De havde lus og fnat. Det fik vi jo i sporvognen. Ja. De sad på gulvet. Og... Mm. Det var ikke så hyggeligt. Fik du også lus og fnat? Nej, det gjorde jeg ikke. Det gjorde jeg. Det fik man i sporvognen. Nej, det gjorde jeg jo ikke. Men altså... Men jeg var jo også så meget yngre. Ja, men altså, det må altså have været fra, at de lukkede. Det må have været fra slutningen, altså fra 29. september. Altså september, du sagde? Ja, og så til 19. december. Fordi 19. december, der overtog jo... Tyskerne, de. Så det har altså været den periode der. Ja, hvor det var lidt friere. Nå. Nej, så, da tyskerne kom og tog radioavisen, der havde de deres egen speaker med. Nå. Og der måtte vi, så blev vi genfyret. Nå. Sådan og med de samme gode betingelser. Ja. Så det fik var I stadigvæk pengene? Ja. Fik I stadigvæk pengene? Nej. Nå. Det vi fyrede for alvor. Ja. Men der var jo en mand, der hed Svend Carstensen, som i sin tid havde startet radioavisen. Ja. Og han boede i Stærkassen. Nå. Og han blev jeg ansat hos. Nå. Så jeg har jo prøvet noget. Og han skrev på en bog, der hed 7 år i søgelyset. Ja, vi kender da navnet. Hvorfor? Vi kender jo navnet alle sammen. Ja, Svend Carstensen. Ja. Ja. Han skrev en bog, der hed 7 år i søgelyset. Mm. Og den stenograferede jeg på fra ende til andet. Så jeg havde altså det at lave hele tiden. Ja. Og Jamen, dine drenge, hvor store er de blevet efterhånden? Ja, vi snakker jo om de drenge, de var jo ikke født endnu, vel? Nå.
Det var jo før. Nå. Det var jo før, det var jo under krigen. Nå ja. Ikke? Ja, i 44. Og jeg blev gift i 45. Ja, og det første barn fik jeg i 46, og det næste i 47. Så har vi hængt op på det. Ja. Det var godt, jeg ikke blev ved. Ja, men altså her har jeg lyst til at vise, hvordan de ser ud som store. Blød, rouge. Altså nogle kønne. Jeg synes også, du ser temmelig godt ud. For hvor gammel har du så været der? Ja, står det ikke bag på? Nej. Det gør, men det fandt vi ikke ud af, at når de men der, altså, børnene har jo gået i gymnasiet, så de må Være det må have været 18. I 50'erne. Ja. Ja. Og jeg har vel været 40. Midt i 40'erne. Ja, sådan hen af 40 år. Ja. 30 år. Ja, det var jo rigtig kønt. Nå, men nej, nu ved jeg ikke rigtigt. Hvem er så den kønne dame her? Prøv lige at se hende der. Ja. Hvad synes du? Hvem er det? Det er da også dig, ikke? I hvert fald kender jeg kjolen, for den var fra Fønsbæk. Det var dengang. Det var en fin forretning. Ja. Ja. Det kan jeg godt. Den lå henne på hjørnet. Ja. Ja. Ej, hvor ser du godt ud. Ja. Nå, men nu hopper vi, når krigen er forbi. Går det da så bedre? Så åbner Folketinget vel igen? Ja, lad os nu lige tænke os lidt om. Ja. Ja. Ja, da krigen var forbi. Ja. Der blev jeg jo så gift. Nå ja, det er rigtigt. I 45. Og så skulle du være gravid og have børn og sådan. Og så faldt tingene jo på plads efterhånden. Så havde jeg tre job. Jeg havde ham til ven Carstensen, og jeg havde Radioavisen, og jeg havde børn. Og jeg havde Christiansborg. Jeg havde Folketinget. Så havde du børn. Så var det begyndt i Folketinget igen jo. Jamen, hvornår gjorde det det? Var det ikke hurtigt? Var det ikke hurtigt efter krigen? Jo, det skete jo sådan. Ja. Og så valgte jeg at gå ind på Radioavisen. Ja. For det varede lidt længere, inden Folketinget kom i gang igen. Nå, ja, der var så noget jeg, der. Jeg gik ind på Radioavisen og sagde, at nu var jeg jo altså klar igen. Og så og det har altså så været den dagen efter den 5. maj, hvor der var fred. Ja, men så kom der jo bomber. Ja, så sad jeg på Radioavisen. Nå. Ikke? Og så den 7. maj, så får jeg en meddelelse om, at Bornholmerbåden går ikke i aften. Så går jeg ind til de der redaktører, det var jo, dem var jo blevet gode venner med, vi spillede dart om aftenen og sådan, for jeg var der jo længe. Og så siger jeg, hvorfor går Bornholmerbåden ikke i aften, for det har jeg fået at vide over. Det var den 7. Det var den 7. maj, ja. Der har jeg fået at vide over Ritzau, men jeg synes, der var en kort meddelelse. Kan I ikke fortælle mig, hvorfor den ikke går? Det behøver du ikke at blande dig i, sagde de var knaldsure. Så siger jeg, men jeg synes bare, det var en for kort meddelelse at komme med. Ja. Du skal bare gå ind i dit bur og passe og skrive, hvad der bliver sagt. Så tænkte jeg, jeg var altså lidt nysgerrig. Så ringede til Socialdemokraten på Bornholm. Og så siger jeg, jeg sidder altså her og får at vide, at Bornholmerbåden ikke går i aften. Hvorfor gør den ikke det? For det der er en kort meddelelse. Ja, sagde de så. Og det er altså, og så fik jeg jo hele historien. Jamen, der havde de da ikke bombet. De bombede da først den 8., ikke? Nej, den 7. Gjorde de den 7? Ja. Nå.
Men i hvert fald så... Så sagde han, jeg var jo chokeret. Ja. Og så siger jeg, men min far og mor, de bor på Bornholm. Hvad er der dog sket? Og så videre. Og så, han var sød og flink, den journalist, jeg snakkede med. Så sagde han, nu skal jeg gå op. Sig mig, hvor I bor, så skal jeg gå op og se, hvad der sker. Og så gjorde han så, og så ringede han tilbage til mig, og så sagde han, din far og mor er evakueret, og huset er ikke kommet ret meget til skade. Der er gået nogle tagsten, og der er gået nogle ruder. Men huset på hjørnet, hvor fru Kolding, guldsmeden, boede, det er fuldstændig udraderet, og fru Kolding dræbt på stedet. Og kan du huske, den dag i dag, der er der mange bornholmere, der bliver rasende, de tænker på, at det interesserede ikke resten af landet. Ja. Så det går jeg jo så ind og siger til. Men jamen, skulle det så ikke siges i radioavisen? Ja. Nej. Ja. Ja, men altså, jeg går så ind. Ja. Og siger til dem, jeg har altså ringet til Bornholm, og Bornholm er bundet, og hele landet fejrer. Og hvad har I tænkt at gøre ved det? Ja. Jeg var altså forarvet og rasende. Ja, det er da også frækt. Ja. Nå jo, men altså, de skal da have lov til at feste. Nå, så kan de andre ligge og dø i ruinerne der. Ja. Hmm. Du tror, jeg var altså så forarvet. Ja. Men det er man jo den dag i dag. Ja. Man bliver ved med at undre os over det. Ja. Men sådan foregik det altså. Ja. Ja. Men så fik du så kontakt med dine forældre? Nej, det kunne jeg ikke. Nej. For jeg anede jo ikke, hvor de var. Fordi min far havde 4 brødre fordelt på Bornholm. De var fra landet jo. Ja. To var gårde, og 2 var husmænd. Mm. Men hvornår fik du så kontakt med dine forældre? Ja, det må jo have gået et par dage. Nå. Du tog ikke hjem? Nej. Det kunne jeg ikke. Det der kunne gik ingen ikke. Der var ingen forbindelse. Nå, nej. Nej, nej. Det var fornuftigt. Nej. Det hele det er altså også så meningsløst. Ja. Men ved du hvad? Vi vil ikke sidde og græmme os mere over nej, det. Nej, ikke spurgt. Skal vi ikke finde noget, der er glædeligt? Men sådan foregik det altså. Ja. Men du tænker ikke på at tage hjem endnu? Altså, i dit nye ægteskab bor du i København? Ja. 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 Og børnene bliver født i København? Ja, altså. Jeg bliver altså, som sagt, gift i en fart i... Ja, ja. Og så videre. Og det var jo ikke fordi, det hastede, men jeg har altså haft telefonisk forbindelse med min mor. Alligevel. Fordi jeg sagde, jamen mor, det kan jeg huske, jamen mor, vi kan da bare udsætte det bryllup. Nej, sådan noget skal man ikke udsætte. Tænk, hun var så bange for, hun ikke skulle komme hjem med mig, ikke? Ja, det tror jeg ikke. Nej, er det ikke sådan lidt overtro, at man ikke sådan kan lege med datoren? Nej, det kan jeg huske, den bemærkning der med. Ja. At vi skulle bare blive gift, for man vidste ikke, hvad der skulle ske. Og jeg havde ikke så forbindelse med dem før i august måned. Der kom de over til mig, for vi lavede sådan... Hvor boede I der til at begynde med? Vi boede i... lige nærheden af... Nibelsbro, tror jeg, eller hvad det har en det af broerne. Der har også været Langebro. På Amager-siden. Hvad hedder den, der går fra Rådhuspladsen og ned? Ja, den fik jo navneforandring. Jeg kan huske det. Men hvor, jeg vil så gerne have jer hjem til Bornholm, men det var måske længe før I gør det. Ja, det var jo først efter, jeg blev gift med Bent. Ja. Ja, og de sønnerne, hvor gamle var de dengang? Jo. Hvor gamle var de? Ja, altså, jeg flyttede til Bornholm i 1978. Åh, ja, der er jo langt. Og min mor, hun døde i 1976. Var det så? Så de første 2 år, som min fætter sagde,
Kan du tillade dig at have sommerhus i Stor Torvegade? Og det var det, du havde? Ja. Ja. Men jeg lavede butikken ud. Ja. Ja. Altså den, din mor havde haft, ja, der? Ja, den blev den lavet om til chokoladebutik. Nå. Og da jeg flyttede derovre i 78, så blev de afskediget. Med chokoladen? Ja, så måtte de flytte. Men hvordan fandt I så på det sprog? For nu kommer vi til sprogskolen. For det er jo der, at jeg begynder at huske den der mærkelige sprogskole, der lå der. Det var sådan set lidt mærkeligt, at I havde jeres egen skole. Ja. Men I blev brugt af kommunen også, ikke sandt? Ja. Jo, og det må du fortælle. Da vi flyttede herud herover, ja. Der gik jeg min tragiske vandring. Nej, det var det ikke. Jeg gik herud og snakkede med AUF og FUF og LOF. Ja, alle de der aftenskoler. Og så fortalte jeg, at min mand og jeg var flyttet over, at vi var lærere og så videre. Så videre. Om vi kunne, om der var chance for, at vi kunne blive ansat. Jeg var jo jeg tror, jeg var den eneste på Bornholm, der underviste i fransk. Så jeg kunne få stilling af alle vejen. Nå. Så det var meget godt. Ja. Og Bent, han kunne jo også få tysk og engelsk. Det underviste han jo i. Ja. Og jeg underviste også i et år i latin. Ja, det var op til den lille latin. Altså, vi kunne altså klare ærterne. Ja. Og så sker der jo bare det, at man skal jo være 12 på et hold. Nå. For ellers bliver det ikke oprettet. Ja. Og det er jo svært at få de sidste par stykker med. Ja. Ikke? Jo. Og så var det jo, at vi blev enige om, at så kunne vi jo lave vores egen skole. Og det gjorde vi på den måde, at jeg sagde til dem, der havde meldt sig på et hold, ligegyldigt om det var det ene, AOF eller FOD. Mm. Det var jeg bedøvende ligeglad med. Ja. Og så sagde jeg til dem, at hvis der ikke bliver nok, så kan I bare komme hos mig, og så skal I bare betale det samme beløb, som I skulle have betalt til oplysningsforbundet. Ja. Det skal ikke koste mere. Nej. Og så kunne de jo så... Det gik så. Jamen, så konkurrerede I jo med dem. Ja, vi konkurrerede med os selv. Nå, ja. Ja. Men så sad I faktisk fra morgen til aften. Gjorde I ikke det? Jo. For vi har indtryk af, at du fortalte, at din mand han var så træt om aftenen, så I orkede ikke at gå ud til venner og sådan noget. Nej, det er rigtigt. Ikke? Ja. Altså, de har jo haft meget at bestille. Og han var heller ikke så social, kan man godt sige. Jamen, det havde han jo heller ikke kræfter til. Ja, altså, mine gamle venner, de interesserede mig selvfølgelig ikke så meget. Ja. Men... ja, nej. Men så, I havde jo ikke kun det, du lige nævner. I fik jo også efterhånden folk, der ikke kunne stave og sådan folk. Ja, fordi forstår du, at dengang, at jeg nu stod alene og som jeg sagde med flætninger og påske, altså, så kunne klare alle mine udgifter selv. Ja. Så kunne det ikke nytte noget, at jeg ikke var flittig, og jeg skulle have mange timer. Ja. Og så derfor gik jeg på et hold for dansk for udlændinge, som lige var startet i 72, og dansk for ordblinde. Ja. Det var et særkursus, ja. men det talte jo alt sammen. Og de to hold, de krævede ikke 12 personer, de krævede kun 4, wow. 3 eller 4. Mm. Og så var det jo ikke så svært. Nej. Ved du hvad? Vi har ikke tid til at snakke mere. Men vi har jo slet ikke fået fortalt det hele. Og jeg regner med, at seerne har haft en hyggelig aften sammen med Ruth. Og skal vi se, vi får måske en til. God aften.